holder du fast i blyanten. Den hovedet, det er så smart, at hovedet kan holde sig selv. Fordi Jeg føler, at jeg indimellem er en del udfordret. Det må jeg sige. Ja. Ved du hvad, Magnus, din række, de kan ikke få ros, fordi at de mangler dig. Jeg har helt klart i det her år, der er gået, haft dage, hvor jeg bare har tænkt, hold da op, hvor er det der bare, jeg gider ikke mere, jeg orker ikke mere. Det tager jeg simpelthen fra dig. Du skal ikke have ligget nu. Hvis ikke, så ryger den helt for i dag. Dem har jeg helt klart haft, altså. Prøv at høre, nu skal du ville det, ikke? For så kan jeg ikke hjælpe dig. Og man kan sige, at skal de da ikke lære det? Men de lærer det ikke. De skal lære det indenfra. Man kan ikke presse det igennem til børn med de her vanskeligheder. Ja, det er det eneste gyldne kort, jeg har. Vi starter her. I denne film tilbydes lærere konkrete og praktiske veje i arbejdet med elever med opmærksomhedsvanskeligheder. Frida, du kører lige din stol op ved siden af David. Ham er du sammen med. Og Johanne og Sofie M. I er sammen. Ida og Olga var også sammen. Vi følger 2 lærere, der får vejledning af psykolog Lene Straarup fra Center for ADHD. Værsgo og sidde ned. Vejledningen bygger på pyramiden fra det evidensbaserede program De Utrolige År. Er der noget af det her adfærd, I nogensinde har set? Jamen, det vil sige, vi har set det hele. Ja. Det har vi da. Okay, fedt. Ja, det har det været. Så det er der. Ja. Lærernes positive og proaktive strategier er afgørende for, hvordan inklusion på det individuelle niveau lykkes. Jamen godmorgen, alle er her, og alle har været her til tiden. Sådan. Tip-top i orden. Det er demme flot. Jeg er færdig med bogen. Godt arbejde. Denne film er den første af 3 film, der følger vejledning og praksis. Det jeg kommer med er ikke specifikt for børn med diagnoser. Det er godt til alle børn. Den her pyramide, den vil jeg gerne vise jer. Fordi den giver sådan en lidt overskuelig måde at snakke om det på. Pyramiden er jo inddelt sådan, at det der er for neden, det er det, man skal have rigtig meget af, og det der er for oven, det er det, man skal have lidt af. Det er det, vi godt kan undvære i sidste ende. Det hernede, det er basis. Når vi taler inklusion, er der mange forskellige faktorer i spil. I denne film er fokus på pædagogisk, didaktisk relationsarbejde. Vi har fået lov til at følge David. Allernede så ligger der her i læringspyramiden, der ligger selvfølgelig den professionelles færdigheder og strategier. Altså det, I har med jer via jeres uddannelse og også via de sammenhæng, I har været i professionelt. Så I skal ikke tænke, skal vi nu til at smide alt det over bord, vi allerede kan? Nej, endelig ikke. Lad endelig være med det. Jeg vil have ro nu, for der er alt for meget uro herinde. Og det gælder for mange. Tina og Cecilie føler sig, ligesom mange andre lærere, ikke godt nok klædt på til inklusionsopgaven. Så sæt dig og så lyt til den besked, jeg giver nu. Nogle gange er både børn og voksne udfordrede og på hårdt arbejde. Nu har de fået tilbudt vejledning af Center for ADHD. Der er ikke børn med diagnoser i deres klasse. Der er børn med lignende vanskeligheder. Og de børn har det svært. Nogle gange rigtig svært. Det barn, der skal inkludere sig, er jo også virkelig på overarbejde. Det skal man jo også forstå og gå i skole, hvor man hele tiden skal stå på tæer, og nogle af tingene når man bare aldrig og sådan noget. Og det er jo delt med hårdt at være barn sådan et sted, ikke også? Altså. Men det, der så ligger i bunden af den her pyramide, det er alle, I kan se, der står empati, opmærksomhed og engagement, der står leg, problemløsning og at lytte og at tale. Det er dem, vi kommer til at snakke om i dag. Okay. Den her byder den ind på relationen, ja. Ikke på klasserumsledelsen? Jo, den gør begge dele. Ja. Den gør begge dele, men vi starter hernede. Altså hvis vi nu kigger på pyramiden igen, vi kan også lige kigge på den, så er det basis, det er relation. Ja. Så kommer i det hele taget, så kommer hele vejen herop proaktive strategier. Altså ros, coaching, anerkendelse og opmuntring og hører også med til de positive strategier.
så kommer klare grænser og tydelige regler. Det er jo klasserumsledelsen. Det er jo klasserumsledelsen nemlig. Ja. Og så kommer herop i toppen af pyramiden, der kan I se allerøverst står konsekvenser. Ja. Og så står der påmindelser om forventet adfærd og advarsel om konsekvenser. Altså det heroppe er der, hvor når man ikke længere ved, hvad man skal gøre. Ja. Man har sendt på kontoret, man har ringet hjem, man har skrevet hjem, man har holdt møder med forældrene. Og så er det, man tænker, nu ved jeg simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre. Hjælp. Og det er også her, at lærer bliver frustreret og bliver ked af det og bliver stresset. Når man står her, så er der kun én ting at gøre, og det er at rutsche hele vejen ned ad pyramiden og starte forfra. Ja. Helt herned og finde relationen. Det kræver jo ressourcer at inkludere børn i den almindelige undervisning. Men metoden er med til at gøre nogle ting nemmere for os. I det hele taget, så er det sådan, at den her tænkning siger relation, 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 relation. Vi skal hele tiden arbejde på relationerne, fordi det er der, vi kan vinde børnenes tillid. Og når børnene har tillid til de voksne, så tør de også godt følge dem. Hvis ikke der er tillid, så risikerer man ikke noget, som et barn, der er på kanten. Så holder man fast i det, man kan, nemlig at lave ballade, eller sige nej, eller protestere. Hvis vi nu prøver at sætte os i de her børns sted, så er der ingen tvivl om, at han er vant til at blive rettesat, han er vant til at blive forskellig ud, han er vant til at blive afvist. Og når man er kommet på den, så tager man af relationen igen. Når vi hjælper, når vi er tæt på, når vi spørger nysgerrigt ind, så lægger vi til, og når vi korrekser og giver de her negative beskeder, så tager vi. Fordi sådan en fyr som ham, den lille her dreng, han har brug for, at I får etableret nogle små lommer af nærvær. I skal simpelthen i gang med at bygge den sådan helt basale relation op, hvor det ikke handler om, at han skal noget bestemt, og hvor I ikke behøver at tænke på, at I skal korrekse, eller I skal styre, eller I skal have fat i ham, eller hjælpe ham hen det rigtige sted. Men hvor I bare kan være sammen. Hvad han har med i madkassen, eller et eller andet hyggeligt, som ikke handler om lærer-elev. Altså hvor vi lader hierarkiet falde. Ja. Okay. For vi skal jo være her i forhold til klasseledelse og så videre, men en gang imellem har de her børn rigtig godt af at mærke, at vi også bare interesserer os for dem som dem, de er. Det er jo noget af det, som jeg tænker, I er udfordret allermest på i jeres arbejdsliv. Det er, hvordan får jeg tid til, mulighed for at have den der helt basale, legende, lyttende relation til eleverne. Hvornår kan jeg etablere den nærhed, der skal til, når man kun er sammen, bare fordi det er hyggeligt at være sammen. Cecilie og Tina skal nu afprøve de strategier, der er blevet drøftet under vejledningen. Der skal fyldes på relationskontoen. Skal du være med næste gang? Skal du være med næste gang? Man har opgaver. Man skal sørge for, at taltavlen kommer ind, terningen kommer ind, og mozzarella-bær. Og David, vil du gerne samle alle tal sammen? Ja, der skal bare være 50. Du har et stort arbejde, David. Må jeg godt lige hjælpe dig? Jeg kunne rigtig godt tænke mig at hjælpe dig. Ja. Du er hurtig. Tror du hurtigere end mig? Hvem har så samlet flest ind? Jamen, det har jeg præcis så stor min bunke. Kan du se, den er større? Nej. Giv mig 5. Jeg vandt. Så smutter du ind. Tak for hjælpen, drenge. Det er fedt. Det er godt at have hjælper med. De pinde der, skal vi ikke sætte dem et hemmeligt sted? Prøv at se herovre. Planen for de næste 2 timer, det er dansk. Lige om lidt, så skal vi til at læse med markerlæsning. Det fortæller jeg om lige om lidt.
Mens I læser makkerlæsning, så er Gitte her ved jer, ligesom du plejer at være. Så går jeg lige en kvarters tid, det er 15 minutter, sammen med David. Vi har lige noget, vi skal have lavet, vi to. I denne time er der en ekstra voksen i klassen. Tina sætter klassen i gang med en opgave og benytter muligheden for nærvær med David. Vi har en aftale. Hvad skal vi? Julie? Finder du det? At lege, og ikke mindst lege, hvor det er barnet, der alene styrer legen, er en effektiv måde at fylde på relationskontoen. Det er en af mine hånd. Det her. Ja. En af mine hånd. Børnestyret leg er også med til at opbygge selvværd hos et barn. Her kan barnet for en gangs skyld styre og bestemme. Den voksne kan bare følge med og sige ja. Men du kan også vælge at tage sådan nogle her våben på. Ja. Sådan der. Ja. Så er der en greb. Sådan. Hvor skal det være? Super. Det er det øvegård. Ja. Og kigge min. Det kan det hver dag. Det har været rigtig, rigtig hyggeligt at lege sammen med dig. Lækker. Det skal vi gøre igen en anden gang. Er du med på det? Det er en aftale. Godt. Man kan sige, hvis nu vi så går et skridt endnu længere baglæns, hvordan kan vi give de her børn en bedre opmærksomhed, end den vi giver dem nu? En anden helt sådan basal reaktion, det er, at det, man giver opmærksomhed, det er det, man får mere af. Man får mere af det, man giver opmærksomhed, og det, man ikke giver opmærksomhed, det kan i hvert fald i nogle tilfælde, det forsvinder. Så det du snakker om, det er at ignorere. Ja. Det er den negative måde at vende det på. Den positive måde, det er jo at holde øje med alt det, der fungerer. Hvis vi nu kigger på en af børnene fra jeres klasse, så kan man sige, at går ikke i gang med det, han skal. Ja. Forlader sin plads. Siger lyde. Ja. Okay. Få de andres opmærksomhed og få dem til at grine af det, jeg gør. Jeg tænker også, når man er i gang med en opgave, at man så mister fokus eller mister drive undervejs. Ja. Han følger ikke en kollektiv besked. Nej. Når man ikke går i gang med det, man skal, hvad er den positive formulering af det? Gå i gang med det, han skal. Ja. Forlader sin plads. Det så bliver på sin plads. Yes. Han bliver på sin plads. Siger lyde. Er stille. Taler uden at få ordet. Det jeg vil markere. Bruger sin finger. Holder sig i ro, ikke? Ja. Ingen kommentarer. Miste fokus undervejs. Gennemføre en opgave. Ja. Så er det, jeg vil spørge jer. Er der noget af det her adfærd, I nogensinde har set? Altså ved ham? David? Ja. Er der noget, at sker det her? Ja, det har jeg set. Okay. I matematik. Ja. Så det her, det kan man godt finde. Er der noget, har I set noget af det andet her? Nogensinde? Jamen det, jeg vil sige, vi har set det hele. Ja. Det har vi da. Okay. Det jeg vil give jer som opgave, det er, at nu skal I simpelthen gå i gang i klassen, eller dernede med, og hver gang det her sker, så skal I give ham opmærksomhed. Hver gang det her sker, noget af det kan I ikke ignorere, det ved jeg godt, men prøv at lade være, og lad det være jeres fokuspunkt. Flyt jeres blik, flyt jeres indstilling til, hvad det er, I skal ind og arbejde med, fra det her til det her. Jeg vil sige, at hver gang han sidder på sin plads, når han sidder, som han skal, så skal du give ham et tegn på, at du har set det. Ja. Det behøver ikke at være, at du så afbryder hele undervisningen for at give ham beskeden, men at du markerer, det er godt, David, du sidder, som du skal. Fint, du sidder stille. Og du er i gang. Super. Altså, at I runder ham, når I tror, I kan gribe ham i at gøre det, han skal, i stedet for at give ham opmærksomheden, når han skærer ud. Men man kan sige, at det, der udfordrer os i forhold til relation, det er jo også tiden. Ja. Men det, som er svært her,
i forhold til de børn, som fylder meget i klassen, som skal have meget opmærksomhed, det er, at der er 27 andre, som også har brug for opmærksomhed. Måske kan man vende bøtten og sige, jeg giver dem det her. Det er det, de får, og det ved de får. Og når de ved, de får det her, så kan de faktisk godt klare sig, så jeg kan komme til at være sammen med de andre. Der er nogle børn, der ikke kan klare ikke at få opmærksomhed. De kan ikke klare det, fordi de ikke ved, hvornår den kommer. Hvis vi er inde i et ADHD-spektrum, så ved vi faktisk også, at tid er en meget, meget svær ting. 5 minutter, det kan lige så godt være det samme som en hel time. De har ingen tidsfornemmelse. Cecilie vil nu øve sig i at være strategisk og positiv, når hun giver opmærksomhed. Altså giver opmærksomhed til det, hun ønsker mere af, og ikke giver opmærksomhed til det, hun ønsker mindre af. Vi venter lige på det sidste, for vi mangler i hvert fald David. Og vi mangler da også Johanne. Hende har jeg da i hvert fald set protokol. Og vi skal have legeaftaler. Hej, du listede ind, jeg opdagede det slet ikke. Godt. Vi starter med talsangen. Talsang. Huller. Ekstra. Men jeg skal ikke engang være med til noget. Engelsk. Og der har jeg skrevet, at vi skal have tal. Jeg har skrevet her family. Super. Der. Godt. Så jeg sætter jer i gang med det her, det her compendium. Det er det eneste gyldne kort, jeg har. Vi starter her. Vi starter med protokol. Og der så skal man svare med, hvad man har fået spist til morgenmad. Sebastian? Yoghurt med cornflakes. Brød. Super godt. Du sidder helt stille. Hvor er med? Det var rigtig godt. Ja. Så er det ikke lagt sammen. Vi skal både plusse og minuse i dag. Rigtig godt. Og hvad giver den så? 44. Den gav 44. Og Sofus' den gav 70. Det er nemlig fuldstændig rigtigt, og det er det, vi skal lære. Fordi noget af det, man skal blive rigtig, rigtig god til matematik, det er, at man skal kunne minus, og man skal kunne plus. Og for at kunne det, så er man nødt til at kunne huske, hvad vej det er, man går. Jeg synes, det bliver lettere. Jeg synes, det bliver... man er mere med. Altså, man er med strømmen, i stedet for, at man sådan føler nogle gange, nu kæmper man mod strømmen, og man kæmper mod vejrmøller, og jeg skal have dem op og stå igen. Og altså, man er sådan mere med. Men jeg skal stadigvæk sluge kameler. For at vende tilbage til det med opmærksomheden. Hvor er det, jeg lægger min opmærksomhed? Og hvor er det, jeg bliver trukket hen, hvor min opmærksomhed skal ligge? Det er i hvert fald en lille analyse, man kan gøre med sig selv. Hvornår er det, jeg bestemmer, hvor jeg vil lægge min opmærksomhed? Og hvornår er det, børnene bestemmer? Så er der ingen tvivl om, at når man selv har styr på, hvor man lægger opmærksomheden, så står man også sikkert. Det gør man jo ikke, når man lige pludselig bliver trukket til den ene side eller til den anden side. Så er det jo, at man kommer til at vakle. De fleste af os, når vi vakler, så går vi opad i pyramiden her. Så går vi op imod. Er I med? Ja, jeg forsøger. Meget, meget spændende. Altså, jeg er spændt på at komme ud. Altså, det er jo det, vi rigtig gerne vil ellers også jo. Desværre. Vi prøver. Ja. Om hvad? Jeg tænker, at jeg lige skal skrive hjem til far og Simone, at du bare har haft en fantastisk god dag i dag. Og du har haft nogle super gode danstimer. Og at vi to, prøv lige at kigge på mig, og at vi to, vi har været ude at lege sammen, og det synes jeg bare, det var rigtig hyggeligt. Synes du ikke selv, du har haft en god dag? Ja. Det var dejligt, ikke? Det vil jeg lige skrive til dem. Men det kunne være rigtig rart, at når du så kommer hjem, at du selv vil huske at vise dem bogen. Skriv kære Danny og Simone. David har haft nogle super gode dansk timer. Jeg synes, jeg har prøvet at lægge vægt på det positive i dag. Og jeg har også kunne mærke, at det her er noget, som breder sig som ringe i vandet. Altså,
Jeg synes jo, da vi nåede sådan hen i mine timer, der var han jo nærmest som smør. Jeg synes, det var en tydelig forandring. Ja. Og så vil jeg også lige skrive, at vi to har haft en hyggelegetime sammen. Og det er ikke sidste gang. Ved du hvad jeg skriver? Jeg skriver, at det var en succes. Hvad mener jeg med det? At det var sjovt. Det var bare godt. Ikke?